Haha. Lige en lille sjov detalje her. Jeg var inde og kigge på Aalborg Futsals Facebook-side, fordi jeg er lidt nysgerrig efter, hvor skal de indspille den næste hjemmekamp, fordi de har spillet ude i Vadum. Den første hjemmekamp, og de skal jo på et tidspunkt ude i Aalborg Stadionhal, tror jeg. Men den er ikke færdig nu, fordi at der har været vandskader. Men jeg kan se det næste kamp mod FCBIH Odense. Den skal spilles i Gigantium her den 19. oktober. Så må vi se, om jeg gider ud at se den. Men hvad er det for noget, det vi ser til højre? Hvorfor står der en mand der og laver sådan en Illuminati-symbolisme? Har Aalborg Futsal nogle okulte forbindelser? Det er altså lidt mærkeligt, det der. Han står sådan og laver faktisk det altseende øje, når man holder sig for øje der. Og så står han og laver de der tys-tys-tegn for munden. Og det er sådan lidt et eller andet okult over det, synes jeg. Er der nogen, der har en idé om Aalborg Futsal lige er med nogle frimurloger, eller om de har nogle okulte forbindelser, eller er det bare noget gas, det der? Jeg synes i hvert fald, det er lidt spøjt, at de står og laver sådan noget okult symbolik med det alseende øje, og så det der tys-tys-tegn med, at du må ikke sige noget. Det er sådan lidt et symbol på det hemmelighedskrammeri, der er for eksempel i loger og sådan noget. Ja. Jeg synes, det er lidt sjovt. Er der nogen, der har en idé om, hvad det er for noget? Er det bare for at få opmærksomhed, de gør det, eller er der et eller andet okult bag? I don't know. But who knows?